Hun anmelder film til den lokale avis. Hun anmelder film til den lokale avis. Hendes seneste roman modtog ulidelige anmeldelser. Hendes seneste roman modtog ulidelige anmeldelser. Tabletterne bragte midlertidigt pusterum fra den ulidelige smerte. Tabletterne bragte midlertidigt pusterum fra den ulidelige smerte. Der var ingen pusterum fra den kvælende varme. Der var ingen pusterum fra den kvælende varme. Sandsynligvis ville han være kvalt i røg, hvis han havde været låst inde i bygningen. Sandsynligvis ville han være kvalt i røg, hvis han havde været låst inde i bygningen. Dyrlægen siger, at katten sandsynligvis ikke udholder natten. Dyrlægen siger, at katten sandsynligvis ikke udholder natten. Det er tvivlsomt, om patienten holder ud i denne måned. Det er tvivlsomt, om patienten holder ud i denne måned. Med sine skader er det tvivlsomt, at hun nogensinde vil gå igen. Med sine skader er det tvivlsomt, at hun nogensinde vil gå igen. Har din mand nogensinde truet dig? Har din mand nogensinde truet dig? Mange hajarter er truet af udryddelse. Mange hajarter er truet af udryddelse.